Øv dig i at slippe illusionen om det perfekte liv. At der vil komme en dag, hvor dit liv er så perfekt. Hvad med at gøre den dag til i dag? Hvad hvis den dag er nu? At dit liv lige nu rent faktisk er perfekt? At du lige nu rent faktisk er på en del af din livsvej? Du behøver ikke at lede efter, hvad er din livsvej og din livsmission. Hvad med, du er på den? Det er du. Du er på den. Fordi alt, hvad du lærer nu, hvor du er lige nu, med de udfordringer, du har lige nu, det er noget, der vil være brugbart for dig senere. Det er noget, du tager med dig i din kuffert, med erfaringer, du tager til dig, lektier, du får læst og lært. Og altså, det er en del af livsskolen, som du senere kan bruge, og som vil være en del af din livsvej. Og senere vil du finde ud af, at det var derfor, jeg skulle igennem det her. Hvis du for eksempel gennemgår økonomiske udfordringer, der er så meget at lære i det her. Så i stedet for at ville skynde dig ud af det og fikse det, så overgiv dig til det og have tillid til, at okay, jamen her er noget, jeg har brug for at lære. Her er noget, der er noget at lære for mig her. Noget på et dybere plan. Så jeg behøver ikke at skynde mig ud af at fikse det. Men hvad med at gå dybere ind i, at virkelig at lære så meget som muligt af det her? For der er rigtig meget at lære. Og nye vaner, du kan tage til dig. Der er, altså hvis du virkelig forstår, hvorfor du er, hvor du er lige nu, så vil du kunne bruge de erfaringer og den læring, den vil du kunne tage med dig resten af dit liv. Altså, hvor du er lige nu, kan være sådan en stærk begyndelse til et nyt liv, et springbræt til et nyt liv. Hvis du holder op med at have modstand mod det, og i stedet for at have tillid, og overgiver dig til, at der er en grund til, at jeg er, hvor jeg er lige nu. Lidt ligesom at, hvis du er i gang med en uddannelse, så nytter det ikke noget at have modstand mod, den her time, vi har her, eller det her pensum, vi har her, det skal jeg bare igennem. For det er ikke mit yndlingsfag. Det vil gøre det hårdere for dig selv at tænke på den måde. Men hvis du bare gør dit bedste i at lære det, du kan lære, og se det som en del af uddannelsen, og en dag vil du få brug for det her. Det nytter ikke noget at have modstand. Det gør det sværere for dig selv. Så slip modstanden lige nu. Bare mærk følelsen af overgivelse. Du overgiver dig. Mærk følelsen af at have tillid. Hvordan føles tillid?